Sammen og hjertelig velkommen til den her video. Så i dag vil jeg filme en video, som har været mega efterspurgt af en eller anden årsag. Og det er altså min smykkesamling. Jeg har været sådan lidt i tvivl om, hvordan jeg skulle filme den her video, sådan hvordan det var bedst muligt. Men jeg tror, jeg er kommet frem til en løsning, som gør det nemmest. Jeg har mine smykker liggende over i sådan en skuffe, der er inde i mit pakkeskab her, som er fra IKEA. Og jeg tænker egentlig bare, at jeg sådan viser jer skuffen og filmer direkte ned i. Og så vil jeg sætte nogle billeder ind af, hvis jeg har billeder med smykkerne på. Bare sådan, at I lige kan fornemme, hvordan de ser ud på og sådan noget der. Så jeg håber, at det er en okay måde at gøre det på. Og ellers så håber jeg egentlig også bare, at I får noget inspiration af den her video. Jeg er mega fan af at gå med smykker selv, fordi jeg synes, at det kan gøre helt vildt meget ved et outfit. For eksempel i dag, der har jeg bare sådan en sort, helt normal bluse på. Og så har jeg bare lige spiced den op med nogle... Ja, nu sidder min hårlastik her. Men med nogle ringe her og min halskæde selvfølgelig. Og så et par øreringer sådan lidt. Så jeg håber i hvert fald, at I får noget inspiration, hvis nu at I snart har fødselsdag. Eller jeg vil ikke sige, jul er lige om hjørnet, men det er det jo egentlig. I hvert fald, så kan I få noget inspiration til sådan, hvad I kan ønske jer, eller hvad I skal købe, eller sådan noget der. Men når det så er sagt, så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang. Som sagt, så ligger mine smykker herover alle sammen. I kan lige prøve at se her, det er sådan mit skab, og så har jeg sådan en lille skuffe herinde, hvor det hele ligger. Og jeg tror lige, at de her smykker, jeg har på, dem tager lige af og lægger ned her, hvor de sådan hører til, så I ligesom kan se, hvordan det er. Så har jeg fået lagt alle mine smykker ned, og jeg vil bare lige starte med at sige, at solbrillerne kommer jeg ikke sådan lige til at snakke om, men de fleste af dem, de er fra Akia Bede. Så ja, så ved I det, men lige nu i dag, der skal vi fokusere på sådan den her del. Okay, jeg glemte lige at lægge min halskæde ned, men de er her altså nu, og jeg tænker egentlig bare, at vi starter herover. By the way, så er det måske ikke lige den sådan bedste løsning til at opbevare sådan smykker på, men jeg er sådan lidt på udkig efter, om jeg skal have sådan en indsats, I ved sådan, hvor ringene kan stå ned i sådan nogle holder, og hvor der ligesom er rum til halskæderne og sådan noget der. Det ved jeg i hvert fald, at man kan få ud i IKEA, men jeg skal bare lige have kigget på det. Men i hvert fald herover så den her kæde, den her kæde og den her kæde, det er noget billigt noget fra H&M. Man kan også se på kæden, at den ikke er så pæn mere. Så har jeg mit lovetag liggende her fra Jane Køni, og som I kan se, så det er sølv, og jeg går altså rimelig meget med guldsmykker. Faktisk fordi, at jeg skiftede alle mine sølvsmykker ud til guld for et års tid siden, cirka. Så er det den her, som jeg har fået så mange efterspørgsler på, men som I også kan se, så er den blevet rigtig dårlig sådan. Men jeg tror, den er fra Erbs. Kan det virkelig passe? Jeg købte den i hvert fald inde i Pinok i Odense, er jeg rimelig sikker på, at det var. Så har jeg mit Dagmar-kors til at ligge her, som jeg også får sindssygt mange efterspørgsler på. Og det er altså en halskæde, som jeg har fået i dåbsgave. Det vil altså sige, at det er en 17-18 år siden nu. Så jeg ved ikke, hvor den er fra, men jeg ved, at man kan få den hos guldsmedet og sådan noget der. Og en lille fun fact, så er der faktisk indgraveret mit navn her omme bag, hvor der står Louise. Så til alle jer, der også spørger, om jeg sælger den, så nej, det gør jeg altså ikke. Så her ved siden af, der har jeg et love letter, hedder det, og det er fra By Biel. Det er sådan set bare med et L i, og den er sådan længere, den her kæde, end den der, så har dem her på sammen. Jeg har mit ur liggende, som er fra Marc Jacobs, og som jeg fik i konfirmationsgave. Det går jeg dog sådan stadigvæk med, selvom det er sølv. Ellers så har jeg sådan et rose gold. Jeg tror, det ser mere guld ud på kameraet. Men det er i hvert fald et ur her fra Daniel Wellington. Hvis vi så rykker videre her, så har jeg et armbånd liggende. Det her, det er fra Camilla Brink. Hendes mærke ser sådan her ud, og det er nogle virkelig, virkelig fine smykker, hun laver. Så det her armbånd, det fik jeg i studentergave af mine forældre, og jeg er virkelig, virkelig glad for det. Så kommer vi videre her til den her, hvor jeg har nogle ørering liggende. De første her er fra noget, der hedder Sanne Norddagen. De her, de er fra Pilgrim, og det er de her også. Det er de her også, og det er dem, der ligger herover også. Jeg tror dog ikke, man kan få dem her mere. Man skulle gerne kunne få dem her, og de her øjne, de er ligesom også udgået. Ellers, så i den næste her, der ligger ovenover, der har jeg en masse hoops liggende, og de her og de her, de er fra Pilgrim, men ellers alle de andre, det var sådan en samlet pakke fra H&M, som var virkelig, virkelig billig. Og ja, hvis vi så lige kører rækken videre op her, så har jeg et armbånd fra Pilgrim liggende. Og det andet armbånd her, det er et, jeg har fået af Tasha i fødselsdagsgave, men det er egentlig fra Asos. Og der var også nogle matchende ringe med til, men dem kan jeg altså ikke finde. Virkelig, virkelig ærgerligt, fordi de var virkelig, virkelig fine. Hvis vi så lige går herover, så har jeg de her muslingearmbånd. Der er både et armbånd og så den ankelkæde her, og det er altså fra en Instagram-side. Jeg får også sindssygt mange efterspørgsel på dem her. Jeg er rimelig sikker på, at hun hedder By Molin eller et eller andet. Så hvis vi rykker herover i den her række, så har jeg først nogle ringe liggende her. Den her ring, den går jeg virkelig meget med stadigvæk, selvom den er blevet så grim. Jeg ved ikke, om I sådan kan se det. Jeg købte den i Message engang. Jeg tror, at den er fra Erbs.
også. Men den kan man altså ikke få mere. Og de andre ringe, det er noget fra... Det er vist også noget fra Asos. Og så er den der fra Pilgrim. Men den er også bare blevet sindssygt, sindssygt grim nu. Og når jeg siger grim, så er det selvfølgelig fordi, at... sådan, hvad hedder det? Det går af det her... hvad hedder det? Guldagtige, der er blevet lagt på. Så det er mega ærgerligt. Men sådan er det, når det er sådan nogle lidt billigere smykker. Hvis vi så går videre her til næste, så har de her store øreringe, som ligner dem fra Jane Køni. Men det er det altså ikke. Det her, det er nogle billige, billige nogen fra Pieces. Jeg gav en 50'er eller 100 kroner for dem, og man kan altså ikke få det mere, desværre. Ellers har jeg også de her øreringe liggende, som også er fra Pieces. Dem her har jeg ikke gået så vanvittigt meget med, men de er ellers virkelig, virkelig fine. Så kommer vi herhen, hvor mine to sådan, yndlingsringe ligger. Den første her, den er fra Månesten, og den anden her, den er også fra hende der Camilla. Nej, hun hedder Camilla, hun hedder Camille, sorry. Det er hendes bankede ring, og den er desværre også ved at sådan... gå lidt af med det forgyldte, der er blevet lagt på. Det er mega ærgerligt, fordi den er ellers mega, mega flot. Jeg ved ikke, om jeg er gået for hurtigt igennem det her, men vi kommer til de to sidste ting nu. Først så har jeg den her fletring fra Jane Køni. Og jeg ved ikke, om man sådan kan fornemme det, men den er altså også gået af med det forgyldte, der er lagt på. Og her ved siden af, der havde jeg ellers min yndlingsøring til at ligge. De er fra Pico, og I spørger også rigtig meget på dem her. Men låsen her, den er simpelthen gået i stykker, fordi at den er blevet brugt så meget. Så er de her sådan blevet bøjelige, og så kan den ene ikke lukke rigtigt. Og nedunder, der har jeg også bare sådan et par runde hoops fra Pico liggende. Det er ikke nogen, jeg går sådan så meget med, men ellers er jeg mega glad for dem her. Så jeg tror sådan set, det var sådan min smykkesamling i overordnede træk. Hvis I har nogle spørgsmål, så er I rigtig velkommen til at stille dem. Og alle de her billeder, jeg sådan har vist undervejs, de er nok fra min Insta. Så husk også at gå derind og følge med. Okay, så det var alle mine smykker, og jeg håber, at I kunne lide den her video. Den har i hvert fald været mega efterspurgt, så jeg håber ligesom, at I har fået svar på nogle af de smykker, I gerne vil vide, hvor fra og sådan noget der. Og ellers så må I selvfølgelig huske at abonnere her, hvis ikke I gør det i forvejen, og hvis I har lyst selvfølgelig. Og husk selvfølgelig, at I også kan gå ind og følge med på min Instagram, hvor jeg giver noget inspiration til, hvordan man sådan kan style, smykker og sit tøj og så videre. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!